Ninja! Græs, hund! Nej. Mus! Nej. Okay, nu skal jeg se mesterparkour. Yes, ja, god. Prøv at se, hvor højt op jeg kom herovre. Under. Okay. Du må lige filme mig godt det her syge stunt her. Ja, hold den kamera, ikke også? Exercise! Hvad fuck laver den? Ninja. What? Din tur. What? Vent lidt, jeg kommer lige ned. Okay. Hvordan fuck kommer jeg ned? Nej. Du har lige brugt så meget energi på at hoppe over. Jeg har ikke over. Vi gør. Så skal jeg se ham der. Du skal ikke sige den kloge, vi vender over den mindre kloge, ikke? Jo. Bare fordi du kan skides, hva'? Så nu så jeg kan gøre det her. Tada! Jeg er underet. Man er nødt til at gøre det herfra. Bla bla bla. Se mig hoppe over den her. Jeg er under. Så der er Emil laver parkour. Træk boksen op. Som en last champ. Så hopper Richard lige over. Filmer Emil videre. Men så holder jeg sådan en fantastisk balance. Nu hopper Richard over. Snydt. Hey, look at me. Au. Okay. Nu er det min tur til at prøve. Her. Skal vi se. Føler noget, jeg står lige godt. Hvad er det for ikke? Okay. Vi går om. Den er der. Okay, I can consider. Ja. Jeg er under. Inden der består til mig. Inden der er veninde. Og jeg er under. Som at se en hest. Okay, må jeg... Det er hest for hest, der sætter sig ned. Ja, det er sådan... Nå, det er en tur med Mr. Champion, ikke også? Okay, skal jeg komme op? Kan jeg komme op derovre? Ja. Fuck, det gjorde egentlig ret ondt i hånden. Nope. Ja, jeg skal med alle om ligesom i de der franske piger.